Hej! Det er mig, Minkmanden 28 fra Køge. Er jeg her i dag sammen med min gode ven, Jaxi. Vi kalder ham også Bohemian Rhapsody, men det japper vi ikke om. Indsæt akavet 2010 YouTube intro her fra Wake your ass up, because it's time to go beast mode. I'm okay. I'm playing music. Yeah, I can see that. Ja, du kan se musik. Meget intelligent. Ja, jeg kan se musik. Du skal ikke gå ind i 16. Jeg er højere i. Ja, jo, bare gør det. Jeg kan se musik. Jeg kan se lyde og høre farver. Jeg er i gang med at tænke på sådan en YouTuber, der har gjort fucked up ting i en park, og det tætteste på, at jeg kom der EDP. I kill those. Uønsket berøring på arbejdspladsen. Nej. Hvad? Hvad? Hvad behar? Er det her hvad gangsterne lyttede til tilbage i 1800-tallet? Hej. Hello. Hej. Oh my god, hedder du Tony? Tonys Pizzeria? Nope. Ja. Man skal lede længe efter så meget swag. Jeg kunne godt forestille mig, at stedet i dag bliver berømt for sit swagness. Ved ikke, om de oprindelige swagstars stadig styrer swagitet. Men jeg standser på det. Hvad? Og så er det, nej, så er det bare en fucking hotdog med en fucking ketchup på. Nej. Vi har en usædvanlig fisk. Ja? No. You gay. No, my Brazilian. For du forgræmte mig, og din mor er med på den værste. Tomatsuppe til 24 kroner på Etsy.com. På Etsy.com. Oh, hej! I remember, and that was the ending to most movies. Some like guy saying bye, have a good time, and like a door shuts. Hvad? What? Undskyld mig, men har du set min hund? Den er sådan cirka så høj her. Den blev også kørt over af en damptrommel for 2 dage siden. Er du sikker på, at du ikke har set min kat? Den er sort, og cirka så høj. den er sort, og den er rød, og den er cirka så høj her. Til rød. Lille kattekilling, ej hvor er det sød. Den er fucking Se min lille kattekilling, ej hvor er den død. You guys are so boring. ej hvor er den død. Jake. Er du Jake fra Adventure Time? Fuck it. Eventyrtid. Ja. Jeg er i fuld gang med at æde pizza og drikke limsodavand. Jeg elsker det. Bianco. Blanco. Er du meksikaner? Excuse me, are you the... Bæltmandens superkræfter bare giver en fucking eksplosiv diarré.